Hej og velkommen til denne her video. I dag er det den 13. december, og i dag skal vi op og se Lucia-optog her i Ebeltoft by. Så det er egentlig det, der skal ske i denne her video. Hvis du ikke allerede gør det i forvejen, må du meget gerne gå ned og trykke på abonner-knappen. Det er fuldstændig gratis og helt uforpligtende at gøre det, og det vil gøre os rigtig glade. Vi er egentlig bare lige ved at gøre os lidt klar, og så vil vi egentlig bare gå derop af. Det starter her 4:30, og klokken er 4 nu. Så nu tænker jeg egentlig bare, at vi snart vil til at komme afsted derop af. Er I klar til at komme op og se Lucia optog? Ja! Ja? Glæder jeg til det? Ja, jeg vil se heste. Jeg ved ikke, om der kommer heste i år, men det gjorde der sidste år. Ja. Men ellers så står de bare og synger, pigerne. Nå. I hvide kostymer. Hvide kostymer? Ja, og så kan vi lige tage et lys med, som I kan gå med. Er I klar til at gå derop? Ja. Ja, skal vi så ikke til at komme afsted? Ja. Ja. Vi er nu kommet op i byen, og vi har taget sådan nogle lys med, som pigerne de skal gå med. Så nu venter vi egentlig bare på, at det starter her 4:30. Glæder du dig til at se Lucia optog, Isabella? Ja. Tror du, det er sjovt? Ja. Ja. Nu skal vi hen til far. Vi venter på, at det starter. Det starter lige om lidt. Så skal vi lige op til det gamle rådhus. Ja, nu kommer de lige om lidt, og så skal de synge. Hvor er I søde. Står I med lys? Ja. Ja. Nu skal vi jo med. Vi skal med. Ej, hvor var de flotte, hva' piger? Ja. Ja. Så går vi hjem igen, ikke? Så går vi hjem i varmen. Det er lidt koldt. Vi er nu kommet hjem efter at have set Lucia optog, og jeg vil egentlig bare afslutte denne her video her og sige tusind tak, fordi du har set med i denne her video. Husk at like og abonnere, og ellers ses vi bare i min næste video. Kan du have det godt?